kakavmælk? Nej, tak. Så du, det her 1000, de får for lidt. Og nogle gange får det for lidt, det er rigtigt. Men jeg synes nu, at det er lidt grov, den straf, du har givet den der på en arbejdslejr. Hvad ved jeg? Jamen, man siger, så lidt tuppen klodser her. Ja. Og de skal flytte, så det tager 11 timer. Ja, Så må de gå hjem. Ja. Ej, men jeg Så holder... er de færdige. Næste morgen, der kan de være tilbage. Så lige en uge igennem. Ved du hvad, jeg holder på? Straffen, den er nok i sig selv, når man spærrer et menneske inden. Jamen, der er mange, der venter at komme ind. Venter med at komme ind. Ja, når det bliver efterår, så laver de et bare så. Nej, lad være med at se sådan på. Nu er du lidt gammeldags indstillet på nogle områder, lille mand. Det er du godt nok. Du ser lidt gammeldags på det der. Nogle de venter på at komme ind. Nej, hvad er det for noget pjat? Det er der fandme mange i. Men går der ikke, altså man går da ikke frivilligt ind i en og sætter ind og være fri for friheden. Det er da noget af det værste, man kan tage fra et menneske af. Er det ikke det? Det er da friheden. Er det ikke det værste, man kan tage fra et menneske? Jo, det synes jeg godt nok. Jo, det er at